Yes, pull out the gangsta. Yes, pull out the gangsta. Yes, pull out the gangsta. Velkommen til Ungdomshuset. Lad mig lige vise jer lidt rundt. Det her, det er, hvor vi sidder og ryger og hygger os og sådan noget. Nogle af os. Herinde, der har vi så en masse værktøj, sådan så vi kan sidde og arbejde med nogle ting, som vi nu et eller andet er gået i stykker, et bord eller sådan noget. Så kan vi lige reparere det herinde. Jeg hedder Kenneth Poulsen, og jeg har været her i Ungdomshuset i 10 år. Jeg hedder Andreas Elkjær. Jeg er teamleder for alt, hvad der har med unge at gøre, eller det meste, der har med unge at gøre i Gribskov Kommune. Jeg hedder Nikita, og jeg er 18 år gammel og bor her i Helsing. Og jeg er repræsentant for Ungdomshuset. Jeg sidder i bestyrelsen og er baransvarlig sammen med Maria. Hvis Ungdomshuset blev startet af Gribskov Kommune efter ønsker for nogle unge mennesker tilbage i år 2000, og der kom jeg som nyuddannet klubpædagog, og så startede vi, så gik vi i gang der. Herinde, der har vi så det store rum, hvor det er, vi har nogle sofaer, vi kan sidde og chille lidt i, og så har vi et kæmpe anlæg, hvor det er, vi kan høre noget musik. Noget ordentlig musik. Wow! Her, der har vi så, sådan, så vi kan købe noget at drikke for nogle penge og dåser, sådan, så vi kan få en masse pant. Og herinde, der har vi køkkenet. Det er herinde, vi laver mad og kan drikke noget kaffe, og så kan vi købe noget slik og sådan noget. Nogle af os bruger faktisk rigtig meget tid herude. For eksempel ham der. På sammenholdet og så lave noget mad. Og så har vi vores køleskab, hvor vi alle sammen vi kan lægge nogle ting ind. Og husk at skrive navn på, ja, det er rigtigt. Ellers så ved, kan man bare tage. Hvor er det nærmere, man nu har lyst til? Noget flashy, noget jeg kan prale af. Noget klassisk, noget jeg kan lege med. Jeg fucking præs, når det kommer til min dresscode. Du kan vel kalde mig et ghetto-sex-symbol. Vi har inde i huset her til arrangementer og sager, eller hvad kan man sige, til normal drift, der er unge mennesker mellem 15 og 21 år. Og ude på skatearealet, der er sådan offentlig adgang, så der er det sådan alle aldre, kan man sige. Ikke? Så har vi nogle særregler, kan man sige, når vi holder festivitas. Når vi holder fest, så er man mellem 16 og 21 år af nogle forskellige grunde. For det første har jeg lært Ungdomshuset at kende inden for de sidste 2 år, hvor jeg har været teamleder for hele det her ungeområde. Og sådan som jeg har lært det at kende, der synes jeg, det er et rigtig, rigtig godt sted. Det er et sted, der er gang i, der er liv i, og det er nogle unge. De unge, jeg møder deroppe, når jeg er der en sjældent gang, det er nogle unge med deres meninger som mod. De har gang i mange ting. De har mod på at gøre noget ved det. De er ikke så, glade for at vaske gulve og gøre rent og sådan noget, men de er jo unge mennesker. Vi arbejder løbende med, at folk tror, at der kun er dødsmetal i et ungdomshus eller hardcore techno, og vi tager stoffer. Der er masser af fordomme med et ungdomshus, men reelt er det sådan, at vi er dydsmønstret i klassen. Og som jeg er orienteret, så er der også mange af de andre ungdomshus, der har det sådan. Det er fordi i Ungdomshuset, der er noget hjertesblod i det. Folk kommer her frivilligt i deres frie fritid og laver en masse arrangementer og har noget på hjertet. Så det er rigtig fedt at arbejde her, fordi der er en gnist og en gejst. Så det er rigtig fedt.
Det er et fristed. Det er et sted, hvor du lærer folk at kende, og du lærer dig selv at kende, og du vokser rigtig meget af det. Det er et sted, hvor du kan være dig selv, og du kan være ærlig omkring alt. Og du føler ikke, at du er nødsaget til at have en facade op og være høflig og pæn, eller du føler ikke, man føler ikke, at man er nødsaget til at gøre noget som helst. Du kan lige så godt bare så spille computer, som du kan se fjernsyn. Jeg tror, jeg vil sige, at man skal give det en færre chance, fordi vi er ikke erfaren i 60. Det her er så TV-rummet. Det her, hvor vi sidder og slapper af og hygger os og sådan noget. Herinde, der har vi så Kenneths kontor. Der er Kenneth. Du ikke i tvivl, når du ser min entré. Det ligner, jeg har besøg af mindst 50. Det er kun unge styret næsten. Altså, der er, vi har nede og hop, der hedder Kenneth. Men altså, han har beslutningerne i sidste ende. Men bestyrelsen er sat af unge, og det er sådan set os, der tager beslutningerne i sidste ende. Så er der ungdomsrådet, som også er et råd med unge, og de tager også mange beslutninger. Men altså, kommunen bestemmer ikke ret meget. Vi har haft nogle problemer med, der har været noget teori og sådan noget, og det har så kommunen selvfølgelig været ind over, ikke? Men ellers så er det kun os unge, der bestemmer. Altså, hvis vi skal købe noget nyt, så er det os, der siger det, og så er det så kender, der bare skal godkende, ikke? Så det er helt klart ungestyret. Næsten 100%. Og så kan jeg godt lide, at de tager ansvar. Altså, de i høj grad selv vil bestemme, og selv skal bestemme, hvordan huset skal være. Det synes jeg er noget af det vigtigste ved ungdomshuset, det er, at der sidder ikke en eller anden leder. Der sidder altså en medarbejder, der hedder Kenneth, men der sidder ikke en eller anden klubleder eller nogen og ligesom bestemmer over, hvad de unge skal gøre, hvad de ikke skal gøre. Den medarbejder, der er, han skal så hjælpe med, at de unge tager nogle fornuftige valg, og det gør de sådan set. Så nyt blod, det prøver jeg også at sige til brugerbestyrelsen, at det er vigtigt. Vores brugerbestyrelse driver huset og laver alt det op, ikke? Herinde, der har vi så det ene toilet, hvor man nu kunne hygge sig, eller hvad man nu har lyst til. Og så har vi herinde det store toilet. Går op i et hver velknæb, men hey, ikke pis med en sten, gør som afkast, klæder mig så frisk og så rent. Det er ikke til ære for nogen, det samme dresscode, barneknop eller sjov, det er det samme sko. Så ind til computerrummet, og der sidder de og spiller computer. Sjovt nok. Hvis du har brug for noget, ja, din pusse, hvis du skal fikses op fra top til tå. Om der er festivitas, jamen ungdomshuset laver en masse arrangementer og det ene eller andet. Noget af det, vi laver, er jo også festivitas. Det er fest, der er noget kulturnat, og der er noget oktoberfest, der er mange ting. Så det har de unge valgt, at det skal vi også gøre, ja. Så det kan jeg svare jer til. Det tema bestemte for det meste. Vi har haft dubstep hop, hvor det kun var dubstep musik. Og så har vi oktoberfest, som er vores helt store, og kulturnat, hvor det er forskellige genre musik, der kommer. DJ's og noget metal og noget forskelligt. Vi vil gerne prøve at have sådan noget alternativ rock og noget forskelligt her til. Sådan nogle sing-along songs vil vi også gerne have op til. Og det er ikke alle fester, vi har meget overskud fra. Altså, det er tit, at vi får underskud, ikke? Men det trækker meget, og det giver huset meget. Det danner et godt billede af, hvem vi er, de her fester, vi holder. Fordi der er de her alkoholbegrænsninger og aldersbegrænsninger. Så det er ikke bare sådan, en 14-årig kan vade ind med en flaske vodka i hånden og drikke sig stiv. Altså, det er sådan noget med, at alt under 14% må du tage med ind, alt over 14% må du ikke tage med ind. Du må ikke tage, altså hvis du skal blande noget op, så er der en SSP'er, der står og holder øje med, hvad du blander op, ikke? Og så hedder det fra 16 til 21, og så er det altid tidsbestemt. Ja, så er der selvfølgelig mange regler, men det er nogle fede fester, vi holder. De plejer at være meget populære. Ja, men rengøring og drift af huset og alting laves af de unge jo, så rengøring det gør de unge sammen med jeg. Undertegnet. Jeg er jo ikke sådan ansat som rengøringsassistent, jeg er ansat, og jeg er en pædagogisk medarbejder. Så det er jo de unges hus, og derfor så rengør de også selv, ikke, og bygger og vedligeholder. Det er sådan ligesom konceptet og hjertets blodet i ungdomshuset. Så i gang igen, arbejde, arbejde. Tæl stangen igen, arbejde, arbejde. Som den her vagtmand. Slipper kul i en vagtspand. Efter dag på Helgoland.
tænder en røg i det varme sand. Yep, yep. Så i gang igen. Arbejde, arbejde. Tænd slag igen. Arbejde, arbejde. Kom i gang igen. Arbejde, arbejde. Gør den lang igen. Arbejde, arbejde. Nu stand op. Pus prisen op. Slut med rallej nu. Sæs behandler siger til dig. Der har vi så mødelokale. Vores helt nye mødelokale. Med tavle og sådan, så vi kan sidde her og holde vores møder. Lidt koldt, men det laver vi om, når vi så holder de såkaldte møder. Jamen, Musik Øve Containeren derude, det er en forening, der kører den. Og vi har den aftale med foreningen, at de er her på matriklen, og der er en aftale med noget strøm og noget, og så er der en naturydelse med noget koncerter og det ene eller andet. Men endelig er Musik Øve Containeren jo drevet af en forening, så det kunne være det er dem, der er bedst til at svare på spørgsmål, hvad der sker derude. Vi har selvfølgelig også en skaterbane, og det kan man så se hernede. Vi har selvfølgelig også en genbo, Rådhuset. Ja, det tager vi stille og roligt. I Gribskov Kommune har vi set i øjnene, at når man når en vis alder, så er det for det første lovligt at købe eventuelt et par kolde Vibro en varm sommerdag. Og så er det normalt, at man har et forbrug af rosmidler, han har sagt, at man rosmidler og et par øl. Så i Gribskov Kommune, der har vi en formuleret alkoholpolitik, og i den er der en kattelem, kan man sige, hvor at ungdomshuset blandt andet har lov til på visse betingelser, at man nyder et par genstande. Ikke en million genstande, men et par genstande. Altså, sjovt nok er fredagene tit, hvis der ikke er arrangementer fredag, så er de lidt stille, så der kommer mange af stamkunderne, eller hvad vi skal kalde det, så de kan få lavet noget. Vi kan lige være det nu. Lige nu er vi ved at bygge en ny bar og en masse genbus ting og sager, vi har liggende. Så fredag kan der kan enten råhygges med noget film og noget. Vi har licens herop, så vi kan se filmen. Eller der kan bygges og rumsteres. Så fredag er lidt, der kommer måske 25, men plus minus en håndfuld. Og de andre dage, hvad kommer? Der kommer 20-40 stykker på de andre åbningsdage. Huset kan også være åbent, hvor de unge alene har det åbent. De har nøgler og koder, fordi vi kører med det, man kalder et guidet unge selvstyre. Så man så har det sådan med formål, at huset er åbent, når de unge er her alene uden mig. Og det sker jeg jævnt tit. Så der er ikke sådan åben dag og nat. Men onsdag, torsdag, fredag 13-23 plejer vi at sige. Og man kan også læse om det på www.uhus.dk, som er vores hjemmeside, eller på Gribskov Kommunes hjemmeside. Håber at se jer heroppe. På gensyn. Yes, holder det gangster. Yes, holder det gangster. Yes, holder det gangster.